Jo, den her, den går ud til alle drengene i AA. 9 kilo baby. Alle mine folk på bloggen. ORB, VS, Vestmar. I ved godt, den stadig ikke har glemt jer. Det er stadig fucking AA til det sidste, man. Som om jeg har glemt, hvor jeg kommer fra, det tror jeg ikke. Jeg klæder mig stadigvæk sydøst i Aalborg, ikke? På hver fucking blok kender jeg nogen, og jeg tager stadigvæk 6'eren til endestation. Og du kan finde mig på Connect sammen med fucking Dr. P. Kører stadigvæk lidt business, sådan er det. Og alle stederne i Norden, de er spændt op. Hele vejen fra Nørre Nutten ud til Svanstrup. Hvad det er, det er stedet, hvor en bær er klar, hvor du kan rafle om en fadøl på hver en bar. Og det er det bedste fucking sted i min turplan, for så skal pappa trykke den af med Mark Urban. Hey homie, du ved godt jeg er ned for alt. Til alle drengene der op til vi ses igen. Hold det fucking ned og smadre hele pisset af. For alle mine drenge de er ned for alt. Og jeg hører hjem til mit dagtal. Hvor vi slår tilbage før vi når fald. Indtil jeg hører den anden side kald. For alle mine drenge de er ned for alt. Og jeg hører hjem til mit dagtal. Hvor vi slår tilbage før vi når fald. Indtil jeg hører den anden side kald. Mit liv, min død, mit AA. Holder fucking ild i pisset indtil dommedag. Tag mig hjem til blokken, hjem og hæng med flokken. Hvor boksen pumper hæftigt når du tænder for den. Hvor Daniel ruller op i galaren. Og Stampe og Øster de venter i baren. Og Steffen gamle dreng, du sikkert taget på druk igen. Hvis der stadig er nogle steder de vil lukke dig ind. Hey homie, når du ser ham hils dag og ang. Og husk også at hils hele Vestmar slang. Fucking AA, jeg kommer snart tilbage. Jeg har bare lige et par ting jeg skal tage mig af. For alle mine drenge de er ned for alt.